Nu om dagen bruger mange computere til at gøre ting med. Spille videospil og lave andre nyttige ting, som er til YouTube. Hell yeah, I crashed. Nej. Men når dine favoritprogrammer crasher, bliver du nødt til at lave andre ting, som at tegne på Paint. Læse en bog. Eller kigge på kunst. At crashe kan være frustrerende. At crashe kan være frustrerende, eftersom det kan ødelægge mange timers hårdt arbejde. Som når du for eksempel har slået din highscore i Flappy Bird. Ting, der kan fremprovokere et crash, kan for eksempel være at have en langsom computer, arbejde meget hårdt og være gammel. Selvom det kan være frustrerende at crashe, skal vi huske, at computere ofte er meget dyre og meget dyre at få erstattet. For virkelig at fange, hvordan det er at crashe, har vi spurgt en professionel gamer om, hvad han mener om crashing. Jamen, jeg synes, det er lidt frustrerende, at nødene reporter mig, fordi jeg gik AFK, inden jeg nåede at skrive GG. Vi har også spurgt en professor om, hvordan man kan stoppe crashing. Ej, men altså, crashing, det er et fænomen, der sker, fordi computeren eller programmet løber tør for hukommelse til at gemme, hvad den laver. Så derfor synes vi, at man burde forstørre computerens RAM. Ej, men professor, selv med 8 GB RAM, crasher computeren stadigvæk. Jamen, det gider jeg ikke at høre på, så må du selv finde en løsning. I er altså så besværlige i niveauet. Selvom det nærmest er umuligt, selv for en professor, at løse crashing, har vi kommet med en idé. Nemlig patches. Mange patches. Sådan rigtig mange. Men hvad er et patch? Et patch er en måde at fikse eller opgradere et program på. Patches giver dig også mindre lyst til at dræbe alle former for dyr. Så før du går ud og dræber din kat, fordi Skype ikke virker, så lav et patch.